hovedet rammer pludseligt, og vi er ofte ikke forberedt på det. Det kan ramme os alle. Så hvad gør du, når uheldet rammer? Kan du din førstehjælp? Førstehjælpens fire hovedpunkter er: nummer 1. Skab sikkerhed. Nummer 2. Vurder din nødlidte. Kan den nødlidte trække vejret? Er der frie luftveje? Og er der cirkulation? Nummer 3. Tilkald hjælp. Nummer 4. Giv førstehjælp.